Vi skal videre mod La Gomera i morgen, så vi skal have gjort båden klar. Først og fremmest så skal vi have den vasket. Vi er blevet ramt af den her kalima, altså ørkensand fra Sahara for 3. gang, så båden er bare smurt ind. Det der sand, det er overalt på stag og vand og alt tovværk og ja, selvfølgelig hele overbygningen. Så vi starter med at vaske båden og gøre klar til i morgen. Kom med. Færdig med vaskebåden, så er der kommet en masse vand igennem, så det der er i slangen nu, det må vi gå ud for, det er sådan rimelig frisk og ikke låneligt. Så kobler den på her, inden jeg fylder ned i tanken. Her er der almindelig filter, og så er der et kulfilter her, og så derfra ned i tanken. Vi er på vej mod La Gomera fra Santa Cruz. Vi er cirka halvvejs nu. Vi slår på pynten her ved Los Cristianos. Fantastisk lækkert vejr. Vi har medvind og 5-6 meter per sekund lige bagfra. Vi er været lidt dårne bare at lade store sejl ligge og så sejle for gener. Vi kunne godt spille den ud og sætte store sejl også og så sejle lidt hurtigere. Vi har god tid. Og så har vi lige ringet og fået bekræftet en reservation over i havnen ved San Sebastian på La Gomera. Det er altid sådan lidt spændende, når man skal ind nye steder hernede. Man er nødt til at reservere plads i forvejen, men den her gang så ser det ud til at gå smertefuldt, men vi krydser fingre. Det er ikke den skønneste del af Tenerife, der ligger herinde med alle turistbyerne, men vandet fejler ikke noget, det er flot og blot. Jeg er lige nede om og lave kaffe. Det plejer ellers at være Lones job, men hun sidder lige og læser. Jeg bruger gas, fordi vi sejler. Ellers så bruger vi normalt den, der plejer at stå her. Elkedel. Det er meget smart. Vi har faktisk kun brugt 1,5-4 kilos flaske. 3 kilos flaske på hele turen. Altså i løbet af halvt år. Men når vi sejler, så bruger vi altså gas. Der var kogende varmt hernede, og endnu varmere ovenpå. Jeg tror, der er 27 grader der hernede. Lad os se. Så er der måske 30 ovenpå. Ved at ankomme til La Gomera, det ser mega godt og spændende og lovende ud. Fede klipper og bjerge, vi skal op og vandre i. Lige nu, der ligger vi lige og venter på at få lov til at komme ind i havnen, men sådan er det jo hernede. Jeg skal lige ringe op og have lov til at gøre noget som helst.
La Gomera. Jeg skal finde ud af, hvor de der marinerer til at holde op med at hjælpe. De er rigtig dårlige til det. Jeg vil gerne være fri. Havnen her på La Gomera ligger som de fleste andre havne godt beskyttet af en stor mur, der holder de store Atlanterhavsstødninger ude. Mens selv havet er uroligt uden for murene, kan der være helt lækkert og stille inde i havnen. Der er masser af dyreliv både over og under vandet. De mange fisk i havnen er så flinke at spise begroningen under bunden. Man kan se, hvordan de laver et helt netværk af baner i begroningen. Desværre arbejder fiskene kun under bunden, så Jesper må en tur i vandet og give vandlinjen en tur. At køre bus rundt på La Gomera er en langsomlig affære, så vi lejer endnu en gang en lille bil. Vi har lejet en bil igen i 2 dage nu og skal ud og kigge lidt mere på La Gomera. Vi tager først til Agula eller sådan noget, hvor der er en sådan en udkigspost, der er lavet af glas med glasbund. Så vi ser, om vi kan komme ud på den. Altså bare rundt og kigge på øen. Så er der er også en stor nationalpark, hvor Europas eneste urskov er. Den skov har vi nu været oppe i, men det kan vi godt gentage. Så er vi kommet i urskov, og temperaturen den er faldet betragteligt. 11 grader varmt er det nu. Vel nede i varmen igen, kører vi til byen Amigua. Jeg vil lige tage en lille break her på vores tur og få en lille cortados. Det er klart blevet vores favorit kaffedrik. Det er en espresso og så en lille smule varm. Vi har læst et sted, at der skulle være et bassin, man kunne bade i ved den gamle havn i Amigua. Og det vil vi selvfølgelig rigtig gerne finde. Så det er vi på jagt efter. Det ligner nærmest en bar her. Så kan jeg hjælpe med. Jeg vil gerne have en... Dorado? Ja. Ja. Værsgo. Tak skal du have. Der har vi den. Men det går med. Det er nok lidt for vildt i dag. For syvsat. Vi var lige ved at snakke om, vi skulle i, men det kan da godt være, at vi ikke skal. Det er en gammel nedlagt havn, hvor man håndterede bananerne fra plantagen. Så kunne skibene lægge ind her. Og så har der været en slags svævebane op til byen.
er der bare det her svømmebad tilbage. Det er der, vi skulle sejle om et par dage. Håber, der er lidt fladere vand. Jeg lige stillet mig ind på det, der engang var bananplantage. Det hænger helt i lasen. Det er faktisk sjældent at se sådan noget her på La Gomera, sådan noget bare affald, der ligger spredt over det hele. Det er der masser af på Gran Canaria og Tenerife, men det er nok det første, vi har set her. Om bagved er der noget bananplantage, der stadigvæk ser ud som om det bliver brugt. Også noget papaya. Og her i forgrunden er havet, der er ret vildt lige nu. Salttogene står simpelthen bare inde. Jeg er nærmest selv drivvåd af salttåger, så det er også mærkeligt, hvordan bananer de kan gro i sådan noget. Men det kan jo så også være, det er jo problemet. Og vejret det er blevet godt igen. Jeg er det tit hernede, det er helt vildt lækkert. Vi er i Agulo. Virkelig idyllisk by. Der ligger Teide. Og landhavet. Der står Lone. Meget speciel by. Det er ligesom at komme 100 år tilbage i tiden. Rigtig fint. Vi komme til den næste hyggelige bar. Skal have lidt mere at spise. Og cortado. Og en kop kaffe mere. Og bagefter så skal vi op til det udkigspunkt, der ligger derovre. Og hvilket udkigspunkt. En glaskasse, der hænger ud over klippekanten med den vildeste udsigt og selvfølgelig glasbund. Rimelig stor overvindelse for en, der lider af galopperende højdeskræk. Det skal fedt hjælpe på det. Ja, flot var det, men for mig føles det også som lidt af en overvindelse. I sikkerhed i bilen igen kunne turen gå videre. Vi har gået så mange fantastiske vandreture på La Gomera, så vi kan ikke nævne dem hver især. Her får du en lille potpourri. Vi er jo der i midten, der vi faktisk vandret henover. Det forstår man jo ikke helt, når man sidder hernede og kigger på det. Det var også en ret hård tur, og det gik meget stejlt opad. Imponerende, synes jeg. Det er simpelthen bare flot nærmest overalt her på La Gomera. Det er sådan en ret ujævn trail, så man skal virkelig koncentrere sig, når man går nedad og får sat foden det rigtige sted. Men det er mega flot udsigt. Jesper han har et eller andet med huler, så hver gang han ser nogle huler, så skal han gerne ind og udforske. Jeg skal virkelig holde tungen lige i munden. Og over på de sten. Det er sidste dag her i San Sebastian,
på La Gomera. Det er lidt trist, det har været helt vildt lækkert at være her. Vi har været her i 3,5 uger, eller sådan noget. Og i dag er vejret bare super fint. Der har været nogle dage med blæsevejr, så er det ikke helt så fedt. Så kommer vi ikke ud og bade og ligger og vælter rundt nede i båden. Men i dag er vejret super fint, så nu har vi faktisk ikke rigtig lyst til at komme afsted. Enten så tager vi afsted her lige inden middag, og så tager vi over og tager en overnatning fra Anker over ved Valle Gran Rey, hvor alle hippierne bor i klippehuler, grotter. Eller også så venter vi til i morgen tidlig, og så tager hele vejen til La Palma Tazacorte, eller sådan noget, den vestlige havn. Der skulle være meget mere rolig end den østlige havn. Til gengæld så er der en Santa Cruz er den østlige havn, og den er meget større end Tazacorte. Og vi kan egentlig godt lide at ligge i en by, når der sker lidt. Men der må vi så tage bussen over. Vi satser i hvert fald på at tage den vestlige side. Så nu er det sidste tur op i byen og få købt ind og kigge os lidt omkring og nyt byen. Lige herom bagved kan I se stranden, hvor vi har været næsten hver dag på nær de dage, hvor det har blæst helt vildt. Det kommer til at savne. Men mindre det kan være en fed strand nu på La Palma.